Så det er dagens og Tech Barbecues sidste session, den her, hvor jeg har kæmpe fornøjelse af at byde Morten Bødskov velkommen til Tech Barbecue, til en lille snak om iværksætteri i Danmark, men jo selvfølgelig også nogle af de temaer, vi har haft på her. Og lad mig lige starte med lidt fakta om Tech Barbecue i år. 10.000 deltagere, 40% faktisk udlændinge. Det er det tech-event, som har den mest mangfoldige scenebesætning, så næsten lige mange kvindelige og mandlige talere. Herover har der været sådan nogle matchmaking-events. Mere end 7.000 arrangerede matchmaking-events herover. Der er sendt 38.000 beskeder i Tech Barbecue-appen. Der er 1.500 investorer til stede, cirka 3.500 entreprenører. Så det er virkelig ved at blive et stort event. Det er det næststørste. Findernes slush er stadig lidt større, men det tænker jeg bliver anderledes til næste år. Så hvorfor er det, at events som Tech Barbecue er så vigtige for økosystemet i Danmark? Ja, det kan man jo se på de numre, der står over på matchbordene derovre. Altså, det handler jo grundlæggende om, at vi skal have et langt stærkere økosystem for iværksættere. Det er stærkt, skal vi helt sige, og det viser jeres arrangement jo, at det er. Men jo mere jo bedre, vil jeg sige. Og der er sådan et arrangement jo bare fantastisk. Og jo mere jo bedre. Hvorfor? Fordi det vi jo kan i Danmark, det er med input til økosystemer som iværksætterområdet, jo altså med nye teknologier, ny forskning, og så tror jeg en meget, meget direkte tilgang til at få det ud at virke. Det er det, vi kan. Og det er det her event jo et ganske godt eksempel på. Og mange af de virksomheder, der jo er her, udstiller deres løsninger, er jo et rigtig godt eksempel på det. Og der har jo både været sådan et deep dive ned i real estate tech, i defense tech, i health tech herover, så vi har været godt omkring. Men jeg ved, at mange af de iværksættere, der har været her, de er jo ret spændt på den her iværksætterpakke. Så kunne du fortælle os lidt mere om, hvordan går det egentlig med den? Det går rigtig godt. Jeg har både strategi og pakke med her, men det kan man jo også finde digitalt. Men altså, det er uden sidestykke den mest ambitiøse iværksætterstrategi nogensinde i Danmark. Og det er det på flere områder, og samlet set selvfølgelig. Den er vedtaget meget bredt i Folketinget. Og det er jo også vigtigt, apropos regler og andet. Den er stort set udrullet nu. Og hvad gør vi? Ja, vi tager fat på en hel række områder. Hvis vi starter med det, vi jo også har snakket om, vi skal have iværksættere, trangen og lysten ind tidligere i vores uddannelser, så gør vi det. Og det er hele vejen ned fra folkeskolen til ungdomsuddannelserne og selvfølgelig til de videregående uddannelser. Dem tager vi fat på også. Og nu var jeg lige forbi nogle af Biosolutions virksomhederne herovre til venstre lige herovre. Og noget af det, som de jo, og som andre jo bruger meget store penge på i starten, det er jo at få adgang til test- og demonstrationsfaciliteter. Og noget af det, som vi så gør, det er, og der tilbage til de videregående uddannelser, nu helt konkret kommer med forslag til, hvordan kan man åbne vores universiteter, vores videregående uddannelser, hvor der er jo forskere, hvor der er studerende, som har alle idéerne. Hvordan kan man åbne vores uddannelsesinstitutioner for fondsinvesteringer, for privat kapital, som kan gå ind og investere i test- og demonstrationsfaciliteter på vores uddannelsessteder. Og det tror jeg selv vil betyde, at vi vil få hurtigere indflyvelse til opstartsfasen og også bedre mulighed for skalering. Så det er alt det, der sker på kan man sige, uddannelses- og forskningsområdet. Så ligger der meget store bevillinger til værksomhedsområdet og også generelt i forskningsmiljøet. Det er ikke en parentes, men det er det her. Så er der masser af regler, vi kigger på. Medarbejderaktier og optioner er der nogen, der har diskuteret meget. Så vi ændrer også at gøre det nemmere at bruge. Vi ændrer en række skatteregler, iværksætterskat, fantomskat og andet væk med det, således at man får, om du vil, mere ro i opstarten. Vi ændrer også aktie- og kapitalindkomstbeskatning, således at dem, der rent faktisk vil, de får i gåseøjne lettere ved at investere i iværksætterområdet. Så altså over 1 milliard kroner varigt om året til
egentlige lettelser ind i iværksættermiljøet. Og det er så forskellige, eksempelvis skatte- og afgiftsområder, som vi kigger på. Og det er på vej til at blive udrullet nu, så jeg forventer mig rigtig meget af det. Det er en kæmpestor investering fra statens side, og netop, som du siger, spænder utrolig bredt. Jeg vil gerne lige tilbage til det her med universiteterne og iværksætterne, for jeg ved, det er et område, du ligesom taler meget om, men som du tror vil have stor værdi. Og et af de her demofaciliteter, som jo ofte er der, hvor man pludselig løber tør for penge, for alle kan jo ikke i sig selv bygge et laboratorie, eller hvad det kunne være. Så er det kun det, eller er der andre områder, hvor du tænker, iværksætteri og universiteter burde arbejde tættere sammen? Jamen ja, vi ser på flere områder i, nu er der dels den her strategi, men vi har jo også en enorm styrkeposition inden for life science, som man jo også kan se her på Tech Barbecue. I den life science strategi med en bro til vores iværksætterstrategi, der arbejder vi jo med, ud over det her med universiteterne, åbne dem for kapital ind, tester demonstrationsfaciliteter ind på universiteterne. Og det har jo i parentes bemærket den fordel for virksomhederne, at de kan se, hvor talenterne er, og de er fri for at starte fra scratch selv også, og kan investere ind i virksomheder også og få talenterne ud hurtigere. Men hvor kan vi ellers se potentialer for samarbejde? Inden så længe, så vil man se en større markering af et nyt stort innovationsdistrikt i hovedstaden. Det, der hedder Innovation District Copenhagen, som er et stort fysisk område, som ligger inde ved Panum Instituttet og Rigshospitalet, og det, som mange kender, altså Novus BII. Ja. Det område derinde bliver nu planlagt til at kan være et Kendall Square i Danmark. Så der vil vi lave forskningsuddannelsesinstitutioner. Det tager selvfølgelig noget tid at få dem ind, men planen er der, og udviklingsmulighederne er der, og vi starter ret hurtigt. Forskningsudviklingsinstitutioner, virksomheder, kapitalinteresser, og skabe altså et miljø i København omkring vores Life Science Biosolutions miljø, Kvante AI miljøet, som vi jo har styrket også her på det seneste, som kan være der, og hvor man kan gå sammen. Altså, for det er noget af det, vi jo alle sammen er fascineret af, når vi kommer til Boston og Kendall Square, det er, hvor hurtigt de er til at få genereret kapital ind i startup-miljøet. Og jeg tror, vi har faktisk meget kapital i Danmark. Noget af det er alt for passivt, og hvis de kan begynde at gå sammen, tale sammen, som man gør her, over på matchbordene herovre, så er det det, vi vil lave. Og det tror jeg er sådan noget, vi skal, fordi det er noget af det, vi kan i Danmark. Vi taler jo ret, vi er jo sådan en nation af straight talker, om du vil, så det er meget lige til. Ja. Og det er et stort initiativ, som kommer her inden for ganske få uger, for eksempel. Så vi er allerede lidt på vej, kunne man tillade sig at sige, ikke? Ja. De første dele af det er jo allerede etableret. Jeg er glad for, at du lige fik forklaret Kendall Square. For dem, der ikke kender det, så er det her miljø i Boston, hvor man har Harvard og MIT. Så har man alle de store virksomheder, man har kapital, og så har man en masse iværksættere, som har adgang til faktisk både universiteterne, som du siger, men jo også de store hospitaler, Mass General og andre, til at kunne teste de innovationer, de laver blandt andet inden for og det vi har, altså nu har vi jo, vi har jo hele professionsuddannelsen i hovedstaden, en meget stor del af den, altså vores velfærdsuddannelser, sundhed og andet ligger derinde, og det er jo dem, der skal bruge alle de her produkter, de er der. Vi har hospitalerne, Rigshospitalet, vi har Panum, forskning, og vi har BII også. Så det er inden for den ramme, og så er min drøm, det er, at det i sig selv kan sende et signal til investormiljøet om, at her er der et økosystem, som bare er nødt til at hoppe ind i. Og det gør det allerede. Jeg har været så heldig at være på MIT og møde nogle kvante-startups, som skulle til at flytte til Europa og etablere sig, i stedet for deres oprindelige tanke var Stockholm. Og så givet alt det, der sker hos os her, så valgte de faktisk at etablere deres hovedsæde i København i stedet for i Stockholm. Og det er jo præcis det, vi gerne vil. Ja. Og måske med alt det, der sker i verden, og den usikkerhed, der er, at vi også kan, at det er det rigtige tidspunkt til at tiltrække talent til København. Det er jo det, vi prøver også. Altså, nu var jeg faktisk på BII her, jeg tror, det var i sidste uge. Der sker meget, jeg mener det var sidste uge, og afslutte deres Kvante sommerskole, tror jeg den hedder. Og jo altså fantastisk studerende, PhD-studerende og alle mulige var derude. Lige inden,
havde vi været på Københavns Universitet i samarbejde med Novo Nordisk Fonden og Københavns Universitet og et fransk kvanteselskab, som nu investerer i produktion af kvantechip. Og nogen kan jo nok huske, at det er jo ikke særlig lang siden, vi annoncerede, at vi ville lave altså en kvantecomputer i Danmark. Og for 1,5 år siden, ja, der annoncerede vi jo så, at vi også jo nu har up and running vores AI supercomputer, Gefion. Så der sker, altså når man lige hører det, også det du bekræfter der, så jeg tror det er svært at pege på et andet sted i Europa, hvor der er så meget koncentreret energi ind i den form for ny teknologi, som der er i Danmark lige i øjeblikket. Og specielt på kvanteområdet, og netop de er relateret, altså om det er inden for forsvar og kvante, eller inden for life science og kvante, der har vi virkelig nogle områder, som er relevante. Og måske bare lige et spørgsmål om det, fordi hvordan ser du, at vi kan udnytte de danske styrkepositioner, som vi jo har, som er life science, som er i høj grad energibranchen, selvom den har det lidt svært lige nu, den grønne omstilling, andre områder. Hvordan kan vi udnytte det fra et iværksætterperspektiv? Altså er der nogle synergier? Hvordan kan vi læne os lidt tættere på hinanden? Ja, meget. Altså det, der er udfordringen nu for de meget, meget store investeringer, vi laver, det er jo at få det ind i industrien. Altså, og jeg synes sådan set, at boldene ligger rigtigt. Vi har et ekstremt viralt økosystem på kvante. Eksempelvis vi bruger det som eksempel, men også på kunstig intelligens. De 2 områder, der er gode investeringer. Vi har fondsinvesteringer. Novo-fonden er langt fremme i bussen her, og tak for det, fordi det gør en helt ekstrem forskel. Vi har fået etableret, hvad er det, den 20. kraftigste computer i verden, som jo giver forskningsmiljøerne nogle enorme fordele. Vi får den der kvantecomputer. Hvordan får man synergi ud af det i sådan et samfund som vores? Ja, udover at vi har sindssygt dygtige forskere, vi har fondskapital, der investerer ind i det, så er virkeligheden jo også den, at så har vi jo et samfund, som ikke er bange for teknologi, og som føler sig hjemme også i nye digitale løsninger. Bare gå rundt her og se det. Og det der er risikoen, lad mig sige det sådan, det der er risikoen ved for de store investeringer, det er, hvis vi ikke får dem ind i industrien. Ja. Og der skal vi have både, en af akilleshælene for dansk industri lige nu, det er, at særligt de små og mellemstore virksomheder investerer ikke nok i kritiske teknologier ind i deres produktion. Og i den verden, vi lever i nu med toldsatser og murer og handelshinder og alt muligt andet, hvis vi gerne vil fastholde den model, vi har valgt med høje investeringer i uddannelse og forskning og relativt høje lønner og høje velstandsniveau, så er der kun én ting, og det er produktiviteten, den skal op. Og det kræver de der investeringer. Og vi har faktisk, og at industrien benytter det her, for det kan bringe produktiviteten op. Det vi gør, det er at have sat os sammen med de store dynamoer i første omgang, fordi de har kapaciteten til at og også måske nogle fonde, de står på, der kan tålmodigt kan se, okay, Mærsk, Lego, Danfoss, Grundfos, de kan se, der er nogle potentialer her, og investere i projekter, hvor de kan bruge kunstig intelligens. Lad os sige Mærsk for eksempel. De har jo millioner af containere, der er rundt i hele verden hver eneste dag. Jeg tror, der er mange af dem, der står stille. Det vil være en enorm kommerciel gevinst for Mærsk, hvis de kunne få dem i bevægelse. Spørgsmålet til Mærsk er jo, har de regnekraften til at få dem i bevægelse? Det tror jeg ikke. Og derfor ser de muligheder i supercomputeren. Så det er den vej, vi skal. Og så tror jeg, at det, at vi har de der styrkepositioner, også vil betyde, at deres forsyningskæder vil blive trukket med. Det lyder måske lidt langt, men virkeligheden er jo den, at selvom det lyder lidt langt, så er vi jo langt foran andre lande på det her område. Nu skal vi bare huske at få det ind, fordi at den verden, vi er i nu, der er der kun løft af produktiviteten, efter min overbevisning, som kan gøre, at vi kan fortsætte vores velstandsudvikling. Så sagt lidt mere simpelt, så kan du se synergierne begge veje, så du kan både se vores største virksomheder i Danmark blive endnu mere konkurrencedygtige og endnu mere produktiv ved at benytte noget af det her digitale infrastruktur, der er langt fremme, Quantum og AI, som vi etablerer, og samtidig kan de mindre virksomheder og entreprenørmiljøet
benytte dem, samarbejde med de store virksomheder om at skabe nye løsninger. Ja, med 100%. Altså, jeg tror, vores opgave, som dem, der ligesom har investeret i det her, og er at få connected the dots, altså det er at få det her virkelig gjort. Fordi jeg tror, for den sådan mellemstore industrivirksomhed og produktionsvirksomhed, så det der med kvante, de har måske hørt et eller andet om Niels Bohr på et eller andet tidspunkt, det er mange år tilbage og sådan noget, tænker de ikke også, at supercomputeren, jo, de har set et eller andet med kongen, der stod med en kæmpe ledning, og det hele det bimlede og bamlede bag ham. De har set et eller andet, men jeg tror, det der med at få det virkelig gjort, hvad kan de bruge det til? Har I data? Kom med dem, så er det det, I kan bruge dem til. Altså, jeg tror, det er den vej, vi skal, og det er jeg glad for, at der er bred opbakning til, og det handler grundlæggende om, at vi skal stille dansk erhvervsliv i en bedre konkurrencemæssig situation, ikke mindst i den verden, vi er i nu. Meget enig. Og måske lige et lille sceneskifte tilbage til, at der er jo rigtig meget godt i gang i Danmark. Yes. Og vi har nogle styrkepositioner, og vi er ved at få etableret vores Kendall Square. Vi skal finde ud af, hvad det skal hedde. Ved vi egentlig det? Ja, det kommer til at hedde Innovation District Copenhagen. Okay, det lyder fint. Så det bliver ikke mere mundret. Nej, så vi finder ikke et eller andet. Hvis du har et andet godt navn, så tænker jeg så ikke under. Niels Bohr Square, et eller andet. Man kunne have fundet på noget. Ja, men Innovation District Copenhagen er også godt. Det kan garanteret forkortes, og så får vi en eller anden ny forkortelse. Men der sker jo rigtig meget. IDC hedder det. IDC, sådan. Det lyder som en ejendomsmægler, men det er det ikke helt. Jeg ved godt, du gerne vil have det i Niels Bohr distriktet. Vi prøver. Vi prøver på noget. Men uanset hvad, så sker der rigtig mange gode ting. I går havde jeg fornøjelsen af at have et panel på den her scene, hvor vi talte om kapitalmarkedet i Europa. Ja. Og hvordan vi i den globale konkurrencesituation, vi står i lige nu, hvor der tydeligvis er et kæmpe behov for, at Europa rykker tættere sammen, at vi samarbejder, at vi udfordrer nogle af teknologiinnovationen og de tech-giganter, som jo særligt er i USA, men også på den anden side af verden. Ja. Og der talte vi meget om at sige, jamen den udfordring, vi har, er, at vi har et meget mere fragmenteret kapitalmarked. Så ja, i Danmark har vi nogle pensionsfonde. De begynder så småt at investere. Vi er også heldige at have noget lidt mere langsigtet kapital, som Novo-fonden og som du selv, og Novo Holding og andre af fondene. EU vil også gerne være med både Investeringsbanken og Investeringsfonden. Men det vi talte lidt rundt omkring, det er det her med, hvordan får vi det her sat sammen på en måde, altså, og hvad er det for en rolle, ikke bare EU, fordi EU er jo bare medlemsstaterne, men hvad rolle kan en regering og en stat spille i det her, sådan så at når de gode startups, vi får lavet, hvad enten det i BII eller i kvanteøkosystemet, når de lige pludselig skal ud og have $500 millioner, fordi de skal bygge deres første fabrik, hvordan sikrer vi så, at det ikke er Google, der kommer og smider pengene, men at vi selv kan tage dem det næste skridt og holde ejerskabet af dem. Altså ser du, at staten har en rolle der? Ja, og det har vi på, og det gør vi faktisk allerede i dag på flere områder. Desværre er det sådan, ja, det er måske forkert, men desværre er det sådan, at vi har rigtig meget kapital, men den er alt for passiv. Og det pensionsmidlerne, er jo, du tænker på. Ja. De er heldigvis ved at komme op i gear. Og det er godt, og de har jo, det er jo vores alle sammen pensionsopsparing, de passer på dem, alt det der, det kender vi godt. Men det vi forsøger, det er fra den side, det er at prøve at lave nogen har måske hørt om, at vi via vores eksport- og investeringsfond, altså EIFO, sammen med Danske Bank, har lavet nogle vækstkapital fondslignende konstruktioner, hvor pensionskasser, andre private equity osv., velhaver og andre, der gerne vil investere i det, de kan smide penge ind, og så er der i hvert fald der noget risikovillig kapital. EIFO har selv jo og er investerer jo også i Uno herovre og andre, så de er i gang også. Men det er klart, at det der er udfordringen er jo også, at vi skal sørge for kapital til scale-up. Yes. Og der tror jeg, der er 2 veje for at løfte scale-up-miljøet. Det er at reducere deres omkostninger til det, vi snakker om før, og entrere i sådan et større test- og demonstrationsfacilitet, så vi kan vise, det kan skalere. Ja. Det prøver vi med lidt af universiteter, og det investerer vi i øvrigt i alt muligt med erhvervsfremme. Altså, nu talte jeg med de her Biosolutions folk herovre før. Vi har jo, hvis man går ind og kigger på noget, der hedder Firm Hub, for eksempel ligger ude på Sjælland, de har tanke til Biosolutions, som man kan lege sig ind i, og alt sådan noget. Det arbejder vi jo meget direkte med.
Så det at få adgang til at vise, at man har et skaleringspotentiale, er jo en meget vigtig del af ligningen. Det skal være billigere, og det skal være nemmere. Den infrastruktur skal vi have mere af. Vi er godt på vej, og vi skal have mere af det. Vi har investeret et par 100 millioner i det faktisk. Så er der kapital, IFO i det små, men hvad med det store, siger du så? Ja, der har vi jo flere muligheder. Vi har de der vækstkapital, som vi laver. Vi har heldigvis vores fonde, som jo har den der lidt mere mellemlange, tålmodige kapital, også i stor stil. Men så sker der jo faktisk noget nu i EU-sammenhæng også. Det forsvandt jo alle mulige nyheder. Verden er jo på mange måder vanvittig i de her måneder. Men da havde mine kollegaer på besøg her til sådan en EU-formandskabsmøde lige inden sommerferien, der havde vi hende, der er præsident for den europæiske investeringsbank på besøg. Ja. Tidligere spansk finansminister Nadia Calvino. Hun kom med en ny investeringsfacilitet, som er et eksempel på, hvad man kan gøre. Sådan en green tech investeringsfacilitet, som handler om, at som jo faktisk er sådan relativt nem at gå til. Korte sagsbehandlingstider, loft over sagsbehandlingen, risikovillig kapital, lidt af leje på europæisk niveau. Så der kommer flere af de der instrumenter nu. Og hun havde et meget, meget stort milliardbeløb med, som jo altså så er garantistillelse. Ja. Så det er der. Og så tror jeg, at man vil se mere, fordi ny teknologi er jo sikkerhedspolitik i dag også, og det er kritisk grøn infrastruktur også. Og man vil se, tror jeg, at det ser vi allerede nu, men der kommer meget mere fokus fra EU's side på at stille, kan man sige, faciliteter, ala det investeringsbanken gør til rådighed for jo altså ikke bare i gåseøjne den enkelte startup, der gerne vil skalere, men i den fase, hvor man måske har en vækstkapitalfond med, så mangler man noget mere. Så der er nogle komponenter, der er ved at tegne sig, som jeg tror bliver ret stærke, men som også er nødvendige, fordi alternativet er jo, at alle de gode idéer flyver over til Kendall Square for eksempel, og det går ikke. Så det er i højere grad koalitioner og nogle strukturer, hvor vi kan samles på tværs af kapitalmarkedet, der gør, at vi vil kunne konkurrere, også når vi kommer op i at skulle ligge, om det er $500 millioner, eller $1 milliard, eller $2 milliarder. Ja. Og fordi det de der garantimodeller kan, det er jo, det afløfter jo ligesom lidt af, altså det afløfter jo risiko for almindelige private investorer. Så formålet med at lave de der forskellige faciliteter er jo og ligesom at forsøge at bryde, eller hugge den der gordiske knude over, som vi har diskuteret i 10-15 år. At vi har alt det der kapital, den er bare alt for passiv. Hvordan får vi den aktiveret? Og der tror jeg på, at de der garantistillelser kan ligge en bund, og så kan de måske se, at det trods alt er en god investering. Jeg synes, de begynder at bevæge sig i den retning. Jeg så, at Peter Mørk fra Pension Danmark var herude i går. Det var han nemlig i går i den session, jeg refererede til. Og de er jo i gang også. Ja. Så retfærdigvis skal siges, at de er på vej. Men det er også en rejse for dem. Men så må vi gøre, hvad vi kan på andre områder. Også fordi det bliver jo helt nødvendigt, at vi kan skalere og vi kan samarbejde. Og nu hvor Danmark har EU-formandskabet, ser du, at den her iværksætter dagsordenen og konkurrenceevnen og på bagkant af Draghi-rapporten, hvor vi jo alle sammen var nærmest i panik over alt det, vi skulle og alle de muligheder, vi havde. Det virker som om, vi er gået lidt i stå igen. Men hvordan ser du ligesom, at EU-formandskabet kan blive et værktøj, hvor at du med din ambition kan påvirke EU til at komme lidt tættere på hinanden? Ja, altså temaet for, jeg kan sige, hvad jeg har gjort. Temaet for det uformelle rådsmøde, vi havde, hvor alle mine kolleger, de var på besøg her inden sommerferien, det var Biosolutions. Og altså, man skal være faldet i søvn på det møde, hvis man ikke forstod, hvad udfordringer var for Europa. Alt for lange sagsbehandlingstider, alt for lidt risikovillig kapital osv. Alt det der var på dagsordenen. Og det har den konsekvens nu, at det tager vi jo så med ind nu i det her halvår, hvor vi er formand. Så allerede når vi mødes her de næste, vi har 2 store rådsmøder tilbage, der vil eksempelvis det der med sagsbehandlingstider og godkendelsesprocedurer, der har vi bedt kommissionen om at kigge på de støtteordninger, de har, og redegøre for, hvis man gerne vil have støtte til eksempelvis grønne fremdriftsmidler, grønne brændsler, er det man laver, eller store biosolutions løsninger, som der jo er støttemuligheder for i EU, men hvor folk de jo slår op i banen, fordi at ansøgningsprocedurerne og alt det der, og skemaerne er jo flere 100 sider.
Vi beder kommissionen nu om, på baggrund af det, vi havde, og det er det, der er pointen, det møde, vi havde, hvor Startup var med, og komme med en redegørelse for, hvor lange er de der sagsbehandlere stider egentlig. Hvordan kan vi få de der støttemuligheder tættere på startup-miljøet? Så det er et meget konkret eksempel. Vi havde jo flere forskellige danske startups på BioSolution med. Vi havde 21st Bio med. Vi havde Visible med, som I ved, laver de der svampeasfalt, han har sagt. Det er tæt på i hvert fald. Men de var der og forklarede, hvor langt den rejse, de har været på, og det gjorde kæmpe indtryk på folk. Så det er et godt eksempel på, hvad vi kan bruge formandskabet til. Sæt en dagsorden, og så tager vi der er den sense of urgency stadigvæk i kommissionen til rent faktisk gøre noget ved det. Ja. Fordi jeg tror, der sidder mange, også dem, der er i BioSolutions, og tænker, så har vi bedt om en redegørelse, og så når den kommer, så skal vi til at finde ud af, hvad kunne man gøre ved det, og så er der gået 2 år, og så er vi alle sammen videre. Det er klart, at det er nemmere, hvis man er et kommunistisk diktatur og sidder i Beijing, end hvis man er kan man sige, en politisk leder, der kan forsøge at koordinere 27 nationalstaters forskellige synspunkter i Bruxelles. Det tror jeg godt, vi kan blive enige om. Jeg tror, at det sidste trods alt er en bedre styreform end det første. Det tror jeg, vi også er enige om. Yes, men ikke desto mindre, så vil jeg sige det sådan, at vi, nu har jeg været med nogle år på erhvervsområdet, vi diskuterer de her ting på en helt anden måde, end vi har gjort hidtil. Og det, der er årsagen til det er jo, at man kan jo se, at Europa halter efter. Vi kan se, at vi har et økosystem for startup. Nogle steder er bedre, særligt i nord og hos Danmark er langt bedre end andre steder. Men vi kan se, at når de bliver større, skal børsintroduceres, så sker det ikke i København, så rykker man til Stockholm, eller man flytter ud af landet. Ja. Og det oplever de andre lande jo også. Og derfor er vi nødt til, derfor diskuterer vi det på en anden måde, end vi har gjort hidtil. Så jeg tror på, at vi kommer op i gear. Og det investorerne har behov for, er jo først og fremmest også, det er handling selvfølgelig, men det er også en slagretning, at man kan se det i bevægelse. Og det er det. Vi slutter med et spørgsmål ned fra publikum. Det skal være kort, Morten. Hvis du kunne gøre én ting i morgen, kun én, som kunne gøre vilkårene markant bedre for startups, ikke bare i Danmark, men i Europa udvider vi det lige til. Hvad vil det så være? Én ting. Én ting, ikke bare i Danmark, men i Europa. Ja, sådan en magic wand. Hvad vil du så gøre? Men så er det altså markant at forbedre adgangen til risikovillig kapital. Perfekt, det er jeg meget enig i. Yes. Vi slutter der. Tusind tak, fordi du ville komme forbi. Yes. Og tak. Så lidt.